så har julehyggen sænket sig over Amager, og vi tager ud i Amagercenteret, hvor der er masser af gran og kogler og pyntet op. Man kan godt sige, at julefreden er kommet til øen, men det er ikke just tilfældet for vores spillere. Er du ved at være mør? Jeg ligner ikke en, der er ved at være mør. Jeg er mør. Men du er en stærk dreng, du kan blive ved. Ja, jeg kan blive ved for evigt. Det er lige meget. Jeg er bare sved. Hvad tænker du på, når du lige ved at gå ned? Altså, enten så går jeg ned, eller så bliver man ved, indtil man drejer sig om. Jo. Det må man se på. Det kan jeg ikke lige vurdere pt. Johannes Madsen, hvad forventer du af dagens træning i dag? Jeg har store forventninger, især til Christian Bo og til Theo. Som skal, altså, de mangler at vise lidt i forhold til de sidste par gange, ikke? Hvordan går det med det, ikke? Det går fint lige med det her. Det er ikke det hårde af det, i hvert fald. Hvad er det hårde af det? Det er, når vi laver det her cirkeltræning. Hvor længe kan du stå i planken? Det ved jeg sgu ikke. Det længste, jeg har stået, er måske 3 minutter. Men det var i mine unge dage. Er det hårdt? Hvordan går det her? Det går lidt skidt. Hold kæft, jeg synes, det er hårdt. Malik tænker, der snart er tid. Malik siger, at han kan stå i planken i 3 minutter. Nej, det kan Malik ikke. Det tager jeg gerne med ham. Som I kan se, så er julefreden altså ikke sænket sig for spillerne helt endnu. Men John, hvad er egentlig juleplanerne for truppen? Jamen, juleplanerne er, at det, som vi ser i baggrunden, det fortsætter vi med helt ind i næste uge. Det vil sige, at vi er 2 gange her, og så er vi 1 gang ude på vores kunstnersbane, hvor vi sparker til bolden. Og så den 12. december, der går spillerne på juleferie. Og så starter vi op igen den 19. januar. Men i uge 1, uge 2 og uge 3, der får de et træningsprogram med hjem, hvor de skal træne individuelt. Det vil sige både med at løbe lidt, og så lave noget af det her styrketræning, som de er i gang med. Så det er kun, kan man sige, 2 uger, de får. Fra fredag næste uge, og så frem til den første uge i januar. God jul og godt nytår. I lige måde.